Vi vil gerne lave verdens klammeste mad. Kom og se med. Her har vi noget yoghurtsbrød, og det skal vi skære et lille stykke her. Okay, det er måske lidt. Okay, hvordan skærer jeg den? Sådan så. Og så skærer vi det lige over, så vi ikke får en alt for stor mad. Nej, jo. Og så tager vi den her dejlige flødeskum. Og så kører vi bare. Lækkert. Og så tager vi sådan et dejligt stykke chips her og putter oven på maden. Så det ikke lækkert ud. Så kører vi lige lidt mere herude, hvor der ikke rigtig er noget. Så her og der. Og så tager vi noget. Har vi ikke en pose slot eller noget? Og så putter vi noget ristet løg på. Jeg kan godt komme mere på. Filmer du på maden? Ja, jeg gør. Nej, du gjorde ej. Jo, nu æder jeg chipsen. Skal du også have den med? Nej. Hov. Så. Nu skal I se, hvad jeg putter på her. Dejlig chokolade. Dejligt. Og så tager vi lige kanelen. Ej, kan du se, hvad det ligner? Ja. Ja. Og til sidst, jordbær. Og ved I hvad? Den skal Frederik have lov til at spise. Nu skal I se med. Må jeg gøre lidt fisktiften? Ja, det må du godt. Okay, er du klar? Okay, vi skal ind. Vi kalder den her mad grinemaden. Opkaldt efter mig. Sådan lidt sjovt. Jeg tror i hvert fald, det får Ida til at grine, når jeg spiser den. Ja. Det gør det sikkert. Fej. Ej, svær, det gør. Ej, det mener du bare ikke, vel? Jo. Ej, seriøst. Kan du selv tage en bid? Prøv at tage et bid mere. Ej, synes du det virkelig? Ej. Hvad var det? Jeg tror, det var jordbær med. Ej, så spiste du det hele? Ej, seriøst, så virkelig den er god. Hold op. Jeg vil aldrig kunne spise den. Nej, men du vil godt kunne spise alle de ting, der er der på. Du vil godt kunne spise flødeskum. Jamen, ej, det jeg mest tænker på, det er nok de der ristede løg, og så alt det der flødeskum. Skal jeg spise mere af den? Det må du selv om. Vil du spise mere? Nej. Men som sagt, så er opskriften. Ej, kom nu. Okay. Syng nu. Nå, jeg tror, jeg skal spise mere. Det må du også godt. Nå, opskriften er brød, flødeskum, ristet løg, chips, det har vi ikke helt billeder af, kaffesauce og chokoladesauce og jordbærsauce og en chips. Jeg fik det på fingeren. Ej, hvor det bare klamt. Nå, nu siger vi farvel til denne dejlige mad. Hej!
Nej, vi siger lige hej sammen.